Jeg hedder Kjeld Hansen. Jeg er uddannet ingeniør og arbejder hos Avos Spildevand som projektleder i deres projektafdeling. Jeg er engageret i at være med til at få etableret en pumpesluse bygværk, hvor Mølleåen løber ud i havnebassinet i Aabenraa by. Baggrunden for at lave et sådan projekt tager udgangspunkt i en forventning om, at global opvarmning vil medføre, at havvandstanden den stiger. Det er der mange års data, som indikerer, bliver aktuelt inden for ikke så lang tid frem. Der er på nuværende tidspunkt en sluse, hvor Mølleåen løber ud i havnebassinet i Aabenraa havn. Det har der været i mange år, og det er rent faktisk den samme funktion, som bliver videreført. Dog bliver slusen bygget ny med nye sluseporte. Valg af 2,5 meter høje sluseporte er nødvendig for at sikre, at havvandstanden i en stormflodssituation ikke kan give anledning til oversvømmelse af Aabenraa bymidte. Vi har alligevel det problem, at åvandet skal jo også ud i havet. Og når vi lukker sluseportene, så har åen ikke mulighed for udløb i havnebassinet. Og åvandet vil stue op på bagsiden af den lukkede sluse. Derfor etablerer man en pumpestation ved siden af slusen for mekanisk at kunne pumpe åvandet op over sluseporten, så det kan løbe ud i havet. Og på den måde ikke give anledning til for højt vandstand på landsiden af sluseporten og dermed oversvømmelse af Aabenraa bymidte. Pumpestationen vil blive udstyret med såkaldte snækkepumper. Det er et ældgammelt pumpeprincip, udviklet, mener man, af Archimedes i det 3. århundrede før Kristi fødsel. Så det er altså en antik pumpetype, som har været i brug i lige siden. Selve pumpen er skråtstillet og er udformet som en spiral, som man roterer enten inde i et rør eller i et halvåbent rør. Og på den måde kan man flytte meget store vandmængder med en forholdsvis kort løftehøjde. Her skal vi jo rent faktisk kun løfte vandet 3 meter, men vi skal løfte noget, der svarer til 8.000 mælkekartoner, altså 8.000 liter vand per sekund, hvis det er ved den aller værste situation, som stationen er dimensioneret for. Det er altså meget, meget store vandmængder, vi snakker om, for at kunne sikre Aabenraa bymidte mod oversvømmelse. Selve snækkerne er ikke kendt anvendt på sådan nogle åsystemer, som vi har med at gøre her. Der har det været mere normalt at bruge en anden pumpetype, skakpumper eller centrifugalpumper, med nogle riste foran, sådan så man sikrede, at fisk i åen ikke blev trukket ind i pumpen og tog skade ved at blive pumpet op sammen med vandet. De her snækkepumper, de er imidlertid så store, de har en diameter på over 2 meter, og de er udformet med et indtag, så de rent faktisk er i stand til at løfte vand, inklusiv fisk, op over sluseportene og lade fiskene komme uskadt på den anden side af sluseportene. Valg af snækkepumper er jo taget med udgangspunkt i at beskytte fisk og andet liv i åen og give dem mulighed for at kunne fortsætte deres liv forholdsvis uforstyrret. Brug af snækkepumper til at pumpe åvand hen over en sluse er meget bekendt ikke noget, som er anvendt andre steder i Danmark. Så jeg håber, at den pågældende kombination, vi er i gang med at etablere her i Aabenraa, kan gå hen og blive en prototype på, hvordan man gør den slags ting i andre lignende steder i Danmark.